Hvorfor går politikerne ikke mere op i fremtidige finansieringsproblemer af velfærdsstaten frem for pedantiske medieproblemer? Jamen, vi har snakket om, at vi kunne godt tænke os at høre jeres bud på, hvordan man skaffer flere studiepladser og studieboliger i storbyer som København og Aarhus til alle de studerende, der ikke kan finde boliger, og nødt til at rejse meget langt hver dag. Jeg vil gerne høre, hvad politikerne har tænkt sig at gøre ved ungdomsboligsituationen i Danmark. Why don't some of the major parties in Denmark acknowledge the policies that Dansk Folkeparti are supporting when there's obviously a lot of voters and supporters of those policies? I det seneste valg til Europaparlamentet så vi, at Dansk Folkeparti og andre indvandrerkritiske partier fik enormt mange stemmer. Og det tyder på, at der er en stor frustration rundt omkring i Europa og også her i Danmark over indvandrere og andre lignende ting. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvordan I som politikere har tænkt jer at møde den frustration hos befolkningen? Jamen, jeg synes helt klart, at politikere de skal tage sig sammen med at skifte meninger, som de skifter tøj. Når nu Danmark skal være blandt de grønneste nationer i verden, hvorfor er det så, at støtten til sådan noget som solcelleanlæg bliver fjernet, og at man kan få lov til at sælge sine CO2-kvoter? Jeg synes, offentlig transport er for dyrt. Især med det ungdomskort, at man er tvunget til at skulle have alle zoner. Hvis man kun har brug for 2 eller sådan noget, så kan det ikke betale sig. Det er stadig for dyrt. Så det synes jeg, der skulle blive gjort noget ved.